Okay, Martin. Så skal du fortælle os din historie. Kan du det? Ja. Og vi hører. Mig, mor, søstre, vi var på ferie. Skulle plukke nogle æbler for min mor, fordi den havde tabt en tand. Ja. Nu siger du mig og min mor og min søster, siger du. Hvor mange søskende har du mig? 3. Hvad hedder de? Birgitte og Susanne og Flemming. Hvor mange år er det? Nej. Går de i skole endnu, Martin? Ja. Hvorhen? Her på Krandsmølleskolen. Alle sammen? Ja. Nej, ikke Flemming. Nå. Går op på gymnasiet. Han går på gymnasiet. Okay. Hvor bor I henne? Kan du huske det? Adressen? Ja. Søndervang 26. Søndervang. Her i Støvring? Ja. Martin, hvis du nu skulle snakke om noget mad, som du virkelig godt kunne lide, hvad skulle det så være? Spaghetti. Spaghetti og kødsovs. Ja. Hvis vi nu skulle snakke om noget mad, du absolut ikke ville gerne ville have, hvad skulle det så være? Der er måske ikke rigtig noget. Nej. Nej, det behøver det heller ikke være. Tak skal du have, Martin.